Gennemsnit mod variation, det er et af de bedste spørgsmål at få. Fordi når man kommer ud til en virksomhed, så er der rigtig mange virksomheder, som er rigtig forelskede i gennemsnit. Men det er jo et gennemsnit. Så det vil sige, at hvis man prøver en gang at kigge sådan rent privat, så er der jo ikke nogen kunder, der rent faktisk måler noget som helst i gennemsnit. I deres privatliv. Øh, min bedste historie, det er i virkeligheden, hvis man forestiller sig, at det er vinter, og der kommer is på søerne. Så er det sådan, at der skal være 13 cm is, før vores børn de, de må skøjte på, på søen. Og øh, kommunen melder ud, at nu er isen 13 cm. i gennemsnit. Jeg tror, at de færreste vil have deres børn skøjte. Men det, der er jo interessant, det er, at ved at kende gennemsnittet, så ved vi jo egentlig ikke, om den nogle steder kan være 5 cm, eller den kan være 1 cm tyk isen. Det eneste, vi ved, det er, at gennemsnittet det er 13 cm for eksempel. Sådan er det også ude i vores virkelighed, hvor rigtig mange virksomheder måler deres performance i gennemsnit. Vi leverer et eller andet. Men jeg har aldrig nogensinde mødt en kunde som rent faktisk er interesseret i, hvad vi som virksomhed kan levere i gennemsnit. Det, der er vigtigt, det er, hvad for en oplevelse får jeg. Og det betyder i sin enkelhed, at når jeg ringer ind til nogen, eller jeg tager toget for eksempel, så måler jeg den performance på den variation, som jeg oplever. Jeg kigger på, hvad er det værste, der kan ske for mig. Og det er også det, som vi bliver nødt til at måle når vi kigger på kvaliteten af vores ydelser, hvad er det kunden maksimalt vil vente på toget? Og så bliver vi nødt til at kigge på, hvad er det så, vores gennemsnit rent faktisk skal være, og hvad for en variation?